Verden er fuld af dygtige og engagerede undervisere, der gør en forskel for deres elever hver eneste dag. Men deres undervisning er sjældent synlig for andre kollegaer, fordi den foregår bag lukkede døre. Det betyder, at den enkelte underviser ofte mangler inspiration og konkrete idéer til sin egen undervisning. Det har vi sat os for at gøre noget ved. Sammen med flere hundrede undervisere har vi udviklet en metode, som vi kalder Peer Practice. Peer Practice handler om at åbne døren til undervisningslokalet. Vi bruger video til at zoome ind på den gode, interessante og motiverende pædagogik. Underviserne bruger deres smartphones eller tablet til at filme og dele gode metoder med hinanden. Det gør vi, fordi videoer på kort tid kan vise det, som ikke kan formidles med ord alene. Det kan være alt fra, hvordan man styrker elevernes motivation, til hvordan man arbejder med bevægelse i undervisningen. De korte videoer gør det let at blive inspireret til sin egen undervisning. Nu har I talt om, hvad en informerende tekst er. Vi udvikler et storyboard, der sikrer, at vi kommer helt tæt på underviserens praksis. Hvad enten man arbejder på en skole eller med undervisning i andre sammenhænge, kan Peer Practice gøre videndeling og kompetenceudvikling til en naturlig del af det daglige arbejde. Aldrig har verden haft mere brug for kompetente undervisere. Med Peer Practice kan vi dele alle de gode og inspirerende metoder, der bliver brugt af dygtige undervisere hver eneste dag. Og sammen gøre en forskel for undervisere og elever verden over.